Mette Glargaard her. Jeg får i min klinik ofte besøg af forældre, som er rigtig bange for at fucke deres børn op. Og den angst, den forstår jeg virkelig godt. Det er der ingen af os, der har lyst til. For selvfølgelig er børnene noget af det, vi elsker allerhøjest. Jeg kunne godt tænke mig i dag at give dig et tip til, hvordan du kan blive mere opmærksom på ikke at fuck dine børn op. Og jeg vil selvfølgelig sige, at et enkelt redskab, det gør det ikke alene. Hvis det var så enkelt, så ville jeg skrive en bog om det og blive milliardær, og ingen forældre ville nogensinde fuck deres børn op. Det ville være totalt win-win. Men så enkelt er det desværre ikke. Det tip, jeg vil give dig i dag, det er, at jeg synes, du skal påtage dig den rolle, du rent faktisk er blevet givet. Du er nemlig rollemodel for dine børn. Det vil sige, at hvis nu jeg spørger dig, hvad er det aller vigtigste, du synes, du vil give dine børn med? Så vil du formodentlig sige et eller andet med, jamen jeg vil gerne have, at de skal vokse op og blive glade mennesker. Jeg vil gerne have, at de skal vokse op og være tilfredse. Jeg vil gerne have, at de skal vokse op og have masser af kærlighed og succes og glæde og latter og gode oplevelser. Så derfor så vil jeg vil bede dig om at kigge på dig selv og sige, om du synes, du er sådan et menneske. For det er det at være en rollemodel. Vi kan ikke lære vores børn at blive lykkelige, hvis vi ikke selv er det. Og når det er sagt, så vil jeg lige indskyde en lille ting her. Den her med, at vi bliver sammen for børnenes skyld. Når du gør det, så viser du faktisk, at dine børn er ikke alene, så skal de gå ud og finde sig en partner, som de ikke er lykkelige sammen med. Men ud over det, så skal de også blive i et forhold, som de egentlig ikke er lykkelige for. Selvfølgelig er der ingen børn, der bryder sig om, når forældrene bliver skilt. Men det er langt vigtigere, at børnene får deres forældre at se som glade og lykkelige og tilfredse mennesker. Fordi det giver overskud til andre blandt andet. End at de ser, at man skal blive sammen for børnenes skyld. At man skal holde noget ud, der er ubehageligt. Det er ikke særlig sundt for børn. Det er selvfølgelig fint, at de får noget stamina, og de kan holde til noget, der er svært, og de kan klare en udfordring. Det er selvfølgelig fint, men ikke hvis det er en udfordring, der handler om at være i en situation i dit liv, hvor du dybest set ikke har lyst til at være. Så det var en lille sidenote. Og det er klart, at til den kan man så også sige, jamen det nytter ikke noget, at jeg bare går fra min partner, fordi at hvis jeg så går ind i et nyt parforhold, så flytter nissen med. Ja, lige netop. Du er rollemodel for dine børn, og det er dig, der skal lære dem, hvordan de bliver lykkelige mennesker, når de bliver voksne. Og det kan du kun gøre ved selv at være lykkelig. Og det vil sige, at du må ud og lave det store personlige arbejde, der hedder, at du skal finde ud af, hvem er jeg? Og hvad er det egentlig, der gør mig lykkelig? Hvordan kan jeg være et menneske, som er omgivet af kærlighed, af succes, af latter, af hygge, af alt det, jeg synes er rart? Hvad er det egentlig, der gør mig rigtig glad, helt dybt indeni, når jeg lukker øjnene og mærker efter, hvornår er jeg så allermest lykkelig og tilfreds og rolig? Det er det, du skal samle på i dit liv. Fordi når du gør det, så viser du dine børn, hvordan man gør det. Og det er den allervigtigste opgave som forældre. Det er at være rollemodel for, hvordan får man det liv, man ønsker sig. Og så er der måske nogen, der vil sige, hov, hov. Når jeg begynder at gøre mig selv lykkelig, så bliver jeg da enormt egoistisk. Så bliver jeg sådan en selvoptaget skid, som ikke tænker på andre. Og det er ikke helt rigtigt. Jeg ved godt, at vores kultur har fortalt os en historie om, at sådan er det. At hvis jeg tænker på mig selv og passer på mig selv og tager mig selv alvorligt og gør mig selv glad, lykkelig, opsøger det, der gør mig glad, jamen så bliver jeg en egoistisk skiderik. Men det er altså ikke rigtigt. Det er simpelthen ikke sandt. Når du tager dig af dig selv, når du sørger for, at du har det godt og er lykkelig, hvad bliver du så? Så bliver du et menneske med overskud. Når du er et menneske med overskud, så har du jo overskud til alle de mennesker, du elsker. Alle de andre, dem der har brug for dig, dem du synes fortjener din kærlighed og din opmærksomhed og din omsorg, dem har du overskud til, når du har overskud i dit eget liv, når du føler dig glad og tilfreds. Derfor er det rigtig vigtigt, at du sørger for dig selv, at du sørger for at blive et menneske, hvis største mål er at have det rigtig godt i dit eget liv. På den måde så bliver der rigtig meget overskud til andre, og du bliver en super fed rollemodel for dine børn, når de skal lære, hvordan de får et liv, hvor de gør sig selv lykkelige. Rigtig god arbejdslyst. Hej.